Kære Mødrehjælpen. Jeg er alene med mine to børn og har uheldigvis været arbejdsløs det seneste år. Fødselsdage og højtider, især julen, er vanskelige at komme igennem rent økonomisk. Det er så synd, at mine børn ikke kan få gaver. Derfor håber jeg, I kan hjælpe mig op til jul. Venlig hilsen, Annette. Jamen, jeg begynder allerede slutningen af oktober, når vi begynder med julepynten og alle deres rundt i butikkerne, så har jeg sådan, nå ja, nu er den tid på året, hvor alle folk de valgfarter, det var Black Friday, og alle jeg kender, eller nogen jeg kender, jamen, nu skal de ud og købe billige julegaver. Skal du ikke det, fordi, nej, det kan jeg ikke, fordi det har jeg ikke muligheden for. Jul! Så er det igen jul, hjerternes fest med udsigt til hygge, samvær, glæde og gaver. Men det er langt fra alle danske børnefamilier, der kan leve op til de standarder, der bliver sat i reklamer og diverse julekalendere for, hvordan en rigtig jul bør være. Selvfølgelig, at der ligger den pakke under træet til Kasper fra mor. Om det, altså, det er jo tanken, der tæller. Om det er bare en lille ting, ikke? Selvfølgelig, det gør det da. Det er da helt sikkert. Altså, der er jo en glæde ved at give os. Men for at være helt ærligt, der ved jeg så ikke lige, hvordan det er lige nu og kan blive. Ja. Fortæller førtidspensionist Anne Therese, der blot er en ud af de mere end 16.000 danskere, der har søgt julehjælp hos Dansk Folkehjælp, fordi de kæmper med små økonomier og er ramt af livet på den ene eller anden måde. Dengang jeg var gift, der var det, altså, der var det ligesom de fleste familier, men så var det jo bare det, vi købte, og det var fint, og der lå en 3, 4, 5 gaver, eller meget, nu også de kære børn under juletræet, det var alle deres gaver, alle sammen, ikke? Men det blev mindre og mindre jo, og så efter det blev en skilt, så er det jo selvfølgelig så ændret sig, fordi ja, så er man jo alene, og jeg er jo ikke den eneste, der står i den her situation, men altså, så mine bekymringer omkring, hvordan det skal gå, de starter 2. oktober. Kære Mødrehjælpen, vi har to børn, og vi er på kontanthjælp. Pengene er altid små, og nu ved jeg slet ikke, hvordan vi skal komme igennem julen. Jeg ønsker en god jul for mine børn, og jeg håber, det er muligt at bede om noget julehjælp. Det vil hjælpe en lille familie meget. Altså, det er meget blandet. Altså, vi har jo en hel skare af folk på overførselsindkomst, som er den brede betegnelse for alle de offentlige ydelser. Det er alt fra integrationsydelse til SU til kontanthjælp, ressourceydelse, sygedagpenge og sådan nogle ting. Og hovedparten af alle de her folk, det er faktisk kontanthjælp, og det er sygedagpenge. Og så har vi også førtidspensionister, som er med i den her kategori. Og det er typisk folk, som er udfordret helbredsmæssige årsager. Siger Pia Kimmer fra Dansk Folkehjælp i Odense, hvor man vurderer de mange ansøgninger ud fra hårde økonomiske fakta, som man også får tjekket hos de kommunale myndigheder. Det der er ved det, det er jo, at det er jo desværre fakta, vi sidder og arbejder med. Det er, i gamle dage, der fik man også, at vi havde papir, hvor ansøgninger, der kunne man på bagsiden skrive en historie, hvorfor man egentlig var berettet til det her. Men det er svært at prioritere den ene foran den anden, så derfor er det blevet meget kolde fakta, som betyder, for at vi kan retfærdiggøre, at alle får den samme behandling. Så det betyder, at vi kender deres oplysninger i forhold til, hvor de bor hen og hvad de hedder, hvor mange børn de har, hvor gamle børnene er, og så hvad for en ydelse de er på. Og så har vi så en liste med, hvor mange penge har man på, hvad for en ydelse cirka tal. For der er stor forskel fra familie til familie. Førhen der gik man efter rådighedsbeløb i familierne sammen med deres sagsbehandler anført, men det gør vi ikke længere. Vi kigger på alle tallene i forhold til, vi får fra kommunerne, som de skal anføre, for at være sikre på, at alle får den mest fair behandling af deres ansøgning. Når det bliver sparetider, så siger min mor, at jeg er nødt til at spare på råbrødet, pålægget eller strømmen, eller hvad det nu kan være. Skillet mellem rige og fattige i Danmark er blevet større, og da det anslås, at mere end 60.000 børn vokser op i familier, der lever under fattigdomsgrænsen, så er der tusindvis af børn, der lider afsavn i deres hverdag på grund af manglende midler og ressourcer. Noget, der blandt andet skyldes de såkaldte fattigdomsydelser, der dækker over kontanthjælpsloftet,
og den særlige lave integrationsydelse, der nu hedder selvforsørgelses- og hjemrejseydelse. Ydelser, der ikke har gjort det nemmere for de økonomisk pressede familier. For eksempel er kontanthjælpsloftet skruet sådan sammen, at det især rammer enlige med børn. 70% af de, der er ramt af kontanthjælpsloftet, har børn. Og vi må jo sande, at børn desværre er rigtig gode til at sammenligne mellem hinanden, når de kommer i skole til januar. Og den grænse vil vi gerne være med til at sige, at jamen, der er borgere i Odense Kommune, vi kan hjælpe med, de også kan komme ned i børnehaven eller i skolerne og sige, nu skal du se, hvad jeg fik i julegave. Og det er det, vi gerne vil, fordi der er ingen tvivl om, vi arbejder med, vi siger egentlig familier i brede spektrum, men vi ved i virkeligheden godt, at vi gør det her for børnenes skyld, fordi det er dem, vi tænker på. Det er måske nemmere for os voksne at sige, at vi spiser lidt noget andet, men for børn er det bare en rigtig stor ting, særligt omkring højtiderne. Så derfor har man hos Dansk Folkehjælp også valgt, at en del af julehjælpen skal være et gavekort til at købe gaver for. Jamen hjælpen består af to elementer. Den består af gavekort på 1000 kroner til noget, der hedder GoGift, som er en julehjælpsportal, hvis man kan sige det sådan, hvor Dansk Folkehjælp har lavet et samarbejde og lagt en masse gaver ind, så passer til alle aldersgrupper, uanset om man er et år eller man er 17 år, hvor familierne kan gå ind og vælge de her gaver og få dem tilsendt til adressen. Og så består det af et gavekort til mad eller en julekurv. Det er lidt forskelligt fra afdeling til afdeling, som består af en værdi for 800 kroner. Nu står vi jo her med en mini julekurv, ja. Men hvad er der sådan typisk i den? En ellers? Typisk julekurv, det er and eller flæskesteg, så er det kartofler, så er der nogle grødris, så man kan lave noget risalamang, så er der nogle mandler til risalamangen, og så er der noget rødkål, så er der nogle chips og alt det, vi selv tænker, vi gerne vil have en juleaften. Vi har gjort det, hvor vi siger, at hver anden dag tager vi så havregrød eller øllebrød, og så næste dag tager vi noget lidt mere normalt. Og så har der så været råd til julegaver og juletræ og alt det der. Julen er som nævnt en ekstra pressetid for danske familier med små økonomier, og udsigten til en juleaften uden julemad, juletræ og gaver kan give stress, skyld, skam og ondt i maven. Jeg var sådan lidt splittet, jamen jeg er meget taknemmelig, men samtidig så var jeg også meget ked af, at det var kommet dertil, at jeg skulle gå ned og bede om at få noget hjælp. Så jeg havde det vildt dårligt ved at modtage det, men jeg var også glad for at få det jo. Så der var jeg meget splittet, så det har jeg selvfølgelig også lige skulle tage ind, at det er okay at bede om at få lidt hjælp, når man ikke selv har muligheden. Så ja. Altså, vi ser jo nogen, som når der skal uddeles, så kommer alle jo typisk, alt efter, nu tager vi jo selvfølgelig nogle forholdsregler på grund af corona, men når vi får det udleveret, der er nogen, de ringer og spørger, kan jeg komme, hvor der ikke er andre, fordi at det er simpelthen, det er et tabubelagt emne at se julehjælp, selvom vi egentlig får flere og flere ansøgninger. Så det er noget, man ikke går med, fordi man synes egentlig, det er flot, man ikke kan give sine børn den jul, som børnene snakker om, når de kommer i skole, at man ikke kan give sine egne børn det. Dansk Folkehjælp har nu uddelt julehjælp til fattige familier siden 2007, og siden da er behovet kun steget, og jeg overbør alarmklokkerne måske bimle endnu højere end juleklokkerne, for antallet af ansøgninger om julehjælp er igen eksploderet. 16.700 danske børnefamilier har søgt hjælp hos Dansk Folkehjælp, hvilket er en stigning på 10% siden sidste år. Altså, det er jo desværre en kedelig rekord at slå, men desværre så har vi slået rekord igen i år med ansøgninger. For nogle få dage, der var den ramt over de 15.000 ansøgninger på landsplan, og ansøgningsfristen, den lukker jo nu her, men vi kan jo bare se, den stiger i takt med de her ting. Og det kan vi også se fra de andre år, at desværre så stiger behovet for julehjælp, og det er også det, der gør, at det er sådan en vigtig ting at få fokus på, at man ikke er mindre værd, bare fordi man tager julehjælp, men man så kan være med til, vi kan være med til at fjerne fokus, så man i hvert fald juleaften ikke skal tænke på, at man har en hård dagligdag. Det kan være svært at få et samlet blik på antallet af ansøgere til julehjælp, da de senere år ikke kun er de store gamle hjælpeorganisationer, men også en lang række mindre og private initiativer,
der tilbyder en hjælpende hånd til at komme igennem en traditionsrig højtid med særlige forventninger hos børnefamilier. Så den seneste samlede opgørelse, vi har kunnet finde, er fra Ritzau, der i 2017 kunne tælle, at de 6 største hjælpeorganisationer tilsammen dengang fik mere end 46.000 ansøgninger om hjælp til at holde jul. Og et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om den stigende søgning om julehjælp er et udtryk for fattigdom i det danske velfærdssamfund. Selvfølgelig findes der fattigdom. Altså vi jo, selvom vi er et rigt land, så er der fattigdom, men grænsen er desværre. Skellet mellem rig og fattig, den er der stadigvæk, men enten så har man meget, eller så ligger man i midterkategori, eller så har man lidt. Og selvom man måske ligger i midterkategorien, så kan man stadigvæk føle sig fattig, fordi at der er nogle ting, der stiger hele tiden. Vi er også i en tid lige nu, hvor alting det stiger, og det har vi også taget højde for i forhold til julehjælpen. Derfor har vi også hævet beløbene, blandt andet med det her med mad, fordi vi kan jo godt se en stigende tendens i, at vi er et marked lige nu, hvor alting det bliver dyrt. Og sådan er det også med familierne. De har ikke råd til, at der er en vandregning, der lige pludselig stiger, fordi at afgiften er blevet større. Så alle de her ting spiller ind. Men jeg vil helt klart, det er min personlige holdning, at det er, at der er en fattigdom. Grænsen den har rykket sig, men vi er slet ikke i mål med at hjælpe det i omfang, vi kan. Jeg havde jo mad længe, og kunne gemme noget i fryseren, så det var jo ikke kun lige der, i de der dage op til jul, altså det var jo også efterfølgende, at jeg kunne leve på det, så det gav da også noget ro over hos mig. Også bare det, at jamen, jeg kan lave noget for mine børn og invitere og sige, nå, men nu holder vi en juleaften her med de midler, der er. Altså, det betyder rigtig meget.